Den her bil, den behøver ikke nogen præsentation, fordi I ved allerede godt, at det her, det er den nye Focus RS 500. Historien om de hurtige fokuser, den starter tilbage med ST'eren, fordi det var den første model til at modtage Volvos 5-cylindrede kraftværk. Den havde 225 heste, og det var en vældig hurtig bil, og vi syntes, det var rigeligt. Men så gik Ford amok, som I allerede ved, fordi de lavede en RS-version, og den havde ikke 225, den havde ikke 250, den havde 305 hestekræfter ud gennem forhjulet. Den har været så stor en succes, at Ford nu har valgt at fejre afslutningen på Focus RS. Og det har de gjort med den her RS 500. En lettere, revideret, kraftigere og mere ond udgave af den i forvejen kanone GTI-drevet. Selvom de bagerste orgelpiber her har samme størrelse på den normale Focus RS, så er udstødningssystemet indenunder blevet en lille smule større for at komme af med al den luft, den her motor nu producerer. Recaro-sæderne er der heller ikke blevet lavet om på i den her RS 500, altså hvis du ser bort fra det her knaldrøde læder. De støtter formidabelt, og det er nogle helt fantastiske sæder. Og så har de en anden lille gimmick, fordi de her sæder, de er meget tyndere end i en normal Focus. Og derfor er der faktisk bedre plads på bagsædet. Focus RS 500, den koster ca. 150.000 mere end en normal Focus RS. Og med i den pakke får du den her meget, meget specielle lak. Men det er faktisk ikke en lak, fordi indenunder er den her bil sort, blank sort. Det her, det er en film, og den bliver monteret på 3M's fabrik i Frankfurt. Og herude i motorrummet er der altså lavet en lille smule om på den her RS 500. Motoren, det er stadigvæk den 2,5 liters Volvo motor, som du lige så tydeligt kan se hernede. Men ladeluftkøleren er blevet lidt større, luftfilteret er blevet lidt anderledes, motorstyringen er lavet om, og alt det resulterer i en effektforøgelse på 45 heste. Altså det er sådan måske en smule svært at føle, at den her har fået nogle ekstra heste, fordi den er i forvejen ret kraftig. Problemet ligger i, at når man er i første gear, og når man er i anden gear, så er kræfterne altså en lille smule begrænset, for at det hele ikke skal gå op i røven. Så faktisk er det først i tredje gear, du får fuld udbytte af de her ekstra hestekræfter. Og der er du altså op at køre motorvejshastigheder, autobahnhastigheder. En ting, hvor du godt kan mærke, at den her bil har fået lidt ekstra krudt i bøsten, det er, hvis du finder dig selv på en hullet, bumpet landevej. Hvis du derude giver den noget at leve af, så river den i rattet, og den river altså også mere, end den normale RS gør. Man kan så diskutere, om det her torkstier er positivt eller negativt. Jeg kan i hvert fald kun sige, at det øger dramatikken i den her bil, fordi i en forholdstrækker forventer du ikke særlig meget drama. Men det er der i den her. Det er som du har fået en eller anden 10-årig knægt til at sidde og kridte stregerne for en bil og tænke, hold kæft, hvis vi sætter sådan en stor frontspoiler på, så ser den rigtig sej ud. Appellerer til din indre drengerøv, og det er nok derfor, at jeg er så sindssygt vild med den her bil.